falde lige så langt af. Men ikke gøre det. Skal vi sådan det? Jeg må jo ikke. Filmer ikke allerede, vel? Jeg kan se det for dig. Hvad? Ja. Sikringen er klar, eller? Ja. Eller ja, det er dejligt, at det er det. Hvad skal jeg ellers sige? Jeg er klar til at se det. Jeg kan knære på så. Ja, det er så mange i gang med. Nu kom sovet i vejen. Der er sgu da ud på hele det der. Hvad, har vi ikke mistet noget greb her? Hvad? Har vi ikke mistet noget greb eller sådan noget? Eller er det bare mig, der kan kigge på det? Yes. Jeg er i. Ja. Hvad? Skal vi give det her? Jeg skal jo ligesom lave først, måske også. Nå. Hvad? Skal jeg stramme mere, eller hvad skal jeg? Du laver det ikke først, man styrer deroppe fra. Jeg har det gjort før. Slap af. Jeg hader det her, mand. Det er ikke der hænger der. Jeg hader det her. Go. 3, 2, 1, go!